Godt, Victor. Sådan, Magnus. Bliv den. Magnus, Bliv den, Magnus. Bliv den, Magnus. Sådan. Godt, Jonas. Sådan, det er din, Jonas. Spil den, Jonas. Victor er derinde på midten. Spil, Victor. Magnus, kom med fremad, ikke? Spil den. Kom igen, Jonas. Kæmpe. Nej, Jonas. Kom hjem med hjælpe. Godt, Magnus. Hey, to mand. Spil den. Hey, Jonas. Sådan, Magnus. Den skal være. Magnus. Den når du, Jonas. Kig på bolden. Kom, Magnus. Okay, to mand. Kom igen. Kig på bolden, Jonas. Magnus, bliv derovre, ja. Magnus er derinde. Spil Magnus. Sådan, flot, drenge. Ja. Magnus. Kom lige. Bytter man lige med Victor her igen. Ja, Victor er derovre, Jonas, modsat. Sådan. Victor er derinde. Spil Victor derinde midt på. Spil ham midt på. Spil den, Jonas. Kom igen. Sådan. Godt, Tobias. Den når du, Jonas. To mand. Kom igen. Tag bolden. Sådan. Den vil fortsætte, Jonas. Kom igen. Kom nu. Victor. Men, Magnus, klar. Sådan, Superman. Kom nu, Jonas. Sådan. Den når du, Tobias. Kig på bolden, Tobias. Fortsæt. Sådan, Tobias. Super. Hej, Jonas. Når jeg kommer ind. Ja. Kom nu, kig på bolden. Tobias. Magnus er inde midt på. Flot spillet. Ej, kom igen, drenge. Nej. Kom igen. Det var tæt på. Sådan. Den når du, Magnus. Næste kamp på Sådan. banen. Jeg er inde nu. Ja, det er lige. Kom her med, Jonas. EF Blå og Lunderskov Boldklub B på bane 2. Fortsæt, Jonas. Lige for morgen til mig. Sådan, Tobias. Kom, Magnus. Jonas. Kom, Magnus. Godt, Victor. Sådan! Ja, det er flot, drenge. Kom op, opstilling. Sådan. Godt, Victor. Ind for en mål, Magnus.
Ja da, godt. Jeg står der en selv. Ja, sætter det ikke mand med ind nu? Burde det gøre så, ja. Kom, op, Jens Jonas. Sådan, Tobias. Sådan, skal den være. Ej. Sådan, Tobias. Ja. Nej, hun gør det ikke. Sådan, flot. Nej, hun gør det ikke. Kom på den side. Ja. Det er dejligt, er det? Det er så godt, kamp.